Til sammen 23 millioner kroner til nedrivning. Har du her i vintermørket bevæget dig hen over J.F. Kennedys plads i Aalborg og observeret noget mærkeligt gadelys, ja, så er det ikke dig, den er gal med. Lyset skifter nemlig farver og rytmer efter bevægelser. Blinkende lygter i forskellige farver bryder i disse dage pladsen foran banegården i Aalborg. Som en del af PhD-studiet bliver bevægelse omsat til belysning ved hjælp af et varmefølsomt kamera. Så kan vi tilpasse belysningen til folks opholdsmønstre. Den intelligente gadebelysning består af dioder, der gør det muligt både at spare strøm og tilpasse farverne til events som for eksempel Aalborg i rødt. Eksperimentet tiltrækker opmærksomhed. Det er jo en anderledes belysning, end man sådan ser normalt. Og farverne, det er jo specielle i sig selv, når de skifter så. Jeg synes, det er vigtigt, også som en by som Aalborg, som gerne vil være lidt en stor by, ikke også? Og vi har masser af innovation på havnefronten, der så også et kritik omkring belysning dernede. Men jeg synes, det er spændende hver gang, der er nogen, der har lyst til at gøre noget nyt og vise det i Aalborg. PhD-studiet kan bruges til at indrette gadelys efter brug og behov. Det, der adskiller sig fra en traditionel måde at se pladsbelysning på, det er, at det er ligesom en følsom belysning, hvor man tænder lyset med mere intensitet, der hvor, når der er mennesker på pladsen, og man kan dæmpe lyset ned, når der ikke er mennesker. Gadebelysningen kan opleves til og med på onsdag.